Mandagsdag handler om en ung knægt, som i midt-80'erne kommer på efterskole. Og der møder han blandt andet en flok punkere og besættere. Og de introducerer ham blandt andet sådan for musikken og for sådan hele politikken omkring det at være punkere og besætter. Og stille og roligt bliver han så draget ind i det her miljø. Romanen er delt op i tre dele. Første del, paralleluniverser, krydsklipper mellem to spor. Et spor, hvor den her knægt er render rundt og er en vild punker og fester og haver og alle de ting, som man nu gør, når man er ung og så videre. Og det andet spor, hvor hovedpersonen er på efterskole. Og de to parallelle spor mødes så til sidst i den her del. Anden del, belejringsdag, som lægger navn til romanen, foregår i Rysgade 58 i det kvarter, som en flok besættere besatte i 86. Og der følger man så hovedpersonen og hans genvordigheder her. Og så er der tredje del, som hedder Fragmentation. Den vil jeg ikke sige så meget om. Den skal I læse selv, fordi jeg skulle nødigt røbe hele slutningen her. Belejringsdag er en roman om det at være ung, om at være oprører. Det er en roman om fest og opture, nedture. Og det er en roman om at være sårbar og være usikker på sig selv. Hvis du har lyst til at læse Belejringsdag, så klik dig ind på clausvilumsen.dk. Der kan du se lidt mere om Belejringsdag og mine andre bøger.